Handlingsbrug og spændingskurve. I en tekst finder vi en handling. Det er det, der sker. Tekstens handling kalder vi historien. Det er det, der fortælles om. Man kan gengive historien i et referat. Man bruger derimod ordet fortælling om den måde, en forfatter har valgt at fortælle historien på. Og her skal vi se på, hvordan forfatteren kan fortælle ud fra forskellige modeller vi skal se på, hvad en handlingsbro er, og vi skal se på, hvad en spændingskurve er. I har sikkert hørt, at en historie kan være opbygget ligesom en bro, hvor det handler om at komme fra den ene brede indledningen til den anden brede afslutningen. Et eksempel er den lille rødhætte og ulven. I indledningen møder vi rødhætte og hendes mor, og vi hører om bedstemoren, der er syg. Vi får også at vide, hvilken opgave rødhætte får, Handlingen begynder, da rødhætte tager sted og møder ulven. Højdepunktet er, at ulven æder bedstemoren og lægger sig i hendes seng og bagefter narer rødhette. Løsningen bliver, at en jæger kommer forbi og redder dem begge to. I afslutningen bliver ulven straffet for, hvad den har gjort. Det her er en måde at snakke om en fortællingsopbygning, altså efter en handlingsbrug. Vi kan også kalde det for en berettermodel, altså det er en model, vi bruger til at lave en beretning. Vi kan også se på berettermodellens opbygning ud fra en spændingskurve. Spændingskurven er bygget op af to akser, hvor Y-aksen er mængden af spænding i fortællingen, og X-aksen er den tid, som fortællingen foregår over. Her kan vi så tegne en kurve, der viser den typiske opbygning af spænding i en fortælling. Spændingskurven deler vi ind i syv felter. Det første er et anslag, som er det, der sætter historien i gang. En dag sagde hendes mor til hende. Se her, lille rødhætte. Her er et stykke kage og en flaske vin. Kan du bringe det hen til bedstemor? Hun er syg og svag, så det er jo nok styrke i hende. Du må helt skå med det samme, før det bliver alt for varmt, men gå nu pænt den lige vej og pas på, at du ikke slår flasken i tu. Fortællingen er sat i gang, og vi er på vej ind i historien. Efter anslaget går vi til det punkt i spændingskurven, som vi kalder for præsentationen, og derefter uddybningen. Det her handling begynder at foldes ud. Her hører vi om rødhedet, der går ind i skoven. Vi hører om, hvordan hun møder ulven, og vi hører om, hvordan ulven løber i forvejen hen til bestemorens hus. Her nærer ulven bedstemoren til at åbne døren. Og vi når til det punkt, som vi kalder for Point of No Return. Altså det punkt, hvor historien tager en drejning, der gør, at nu er der ingen vej tilbage. Ulven æder bedstemoren og tager hendes plads i sengen. Tryk på klinken, råber bedstemor. Jeg er så dårlig, jeg kan ikke stå op. Ulven trykkede på klinken, så døren gik op. Og uden at sige et ord, gik den lige hen til sengen og slugte den gamle bedstemor. Så tog den hendes klæder på, lagde sig i sengen og træk forhænget for. Nu ved vi, at der skal til at ske noget. Vi bevæger os i den del af historien, som vi på handlingsbroen kaldte for højdepunktet, og som vi her i spændingskurven kalder for konfliktoptrapning. Det er nu, der virkelig begynder at ske noget i historien. Sikke se, lange ører, du har, bedstemor. Det er for, at jeg bedre kan høre, hvad du siger. Og sikke store øjne, du har, bedstemor. Det er for, at jeg bedre kan se dig. Med sikke store hænder, du har, bedstemor, så kan jeg bedre holde på dig. Men bedstemor, sikke en forfærdelig stor mund, du har. Det får jeg bedre kan æde dig, sagde ulven. Og i samme øjeblik sprang den ud af sengen og slugte den stakkels lille røde hætte. Vi er kommet til historiens klimaks, højdepunktet i fortællingen. Og det er nu, at vi har brug for løsningen. Jægeren gik netop forbi og tænkte, det er dog løjeligt, så den gamle kone snorker. Det bedste jeg går ind og siger, om der er noget i vejen. Han gik ind i stuen og fandt ulven liggende i sengen. Nu har jeg dig da endelig, din gamle synder," sagde han. Jeg har rigtig nok længe søgt efter dig. Han skulle lige til at skyde den, da han kom i tanke om, at ulven kunne have slugt den gamle bedstemor, og at hun måske var levende endnu. Han tog derfor sin kniv og begyndte at skære ulvens bu op. Historien er på vej mod sin slutning, og vi kalder det udtoning i spændingskurven. Rødhætte og bedstemoren kravler ud af ulvens mave, og det hele ender godt selvfølgelig ikke for ulven. For jægeren trak ulvens skin af og tog det med sig hjem. Men det er bestemt ikke alle fortællinger, der er bygget op efter en handlingsbro eller en spændingskurve. Fortællingernes opbygning kan være meget forskelligt. Vi kalder det, at de har forskellige komposition. Forfatteren kan også vælge at begynde midt i historien, begynde med slutningen eller springe rundt i tiden, som han har lyst. Men det er en helt anden historie, som vi kigger på en anden gang.